Så nu skal vi jo i gang med at lave den her lykke. Hvordan er det, vi skal binde det her sammen? Og her der skal jeg kun bruge det her. Nu skal jeg selvfølgelig bruge en kabine herinde, når jeg er færdig. Så det er det her, vi skal bruge nu. Så skal jeg prøve at se her. Det her det er 5 meter, jeg er gået i gang med. Eller den, jeg gerne vil gøre det med. Vi skal gøre det samme i begge ender. Start lige med at smide den ene ende ned. For den skal jeg ikke bruge, jo. Den skal jeg først bruge bagefter. Det, der ligger i det her, det er egentlig rimelig simpelt. Det er en galge, man laver. Ja, og kobberne er brugt i gamle dage. Og det har vi jo set i en masse westernfilm om, hvordan de bruger dem. Det skal vi ikke. Vi skal bruge det på en anden måde. Det jeg gør, det er, at jeg bukker den ned den her vej. Ikke den vej, men den vej. Hvorfor? Det skal jeg vise dig lige om lidt. Jeg tager den ned her, og så lader jeg den egentlig, fordi nu er den her, den jeg skal arbejde med, den er her, den skal være ind mod mig. Så tager jeg lidt mere snor op, ikke? Skal være ind mod mig. Altså ikke på den side, men på den her side. Godt så. Så har vi den sådan her. Og jeg skal kun arbejde med den her snor. Den anden snor er der bare. Så nu skal jeg finde ud af, det er ikke et spørgsmål, hvor stor lykken skal være. Den kan vi gøre større og mindre bagefter. Det er ikke det, det handler om. Det her, det handler om det her stykke. Og det der, det er alt for småt. Fordi jeg vil gerne køre den 5 gange rundt om. Og så skal den køre ned i. Og det skal der selvfølgelig være noget plads til. Så jeg er nødt til at gå ungefær, vil jeg tro, hernede. Så har jeg det her stykke. Jeg ved ikke, hvor meget det er. Det er 30 cm måske, ikke? 35. Jeg ved det ikke, men lad være at hænge mig op på det. Prøv det flere gange, og når først man prøver det flere gange, så bliver man god til det. Ligesom bind slips, ligesom bind butterflies og alt muligt. Man skal nok lære det. Det vi gør, det er, at vi har den her, og lykken er her. Den bliver større og mindre, når vi er færdige. Ligesom på en galge, du kan køre den op og ned, ikke? Så det jeg gør med den her line, enden her, det er, at jeg kører den væk fra mig, altså den vej over, og så kører jeg den nedenom. Altså nu holder jeg lige, I kan godt se, hvordan det ser ud her nu, når jeg kører den hen over der, så skal jeg jo selvfølgelig, i stedet for at holde der, jeg slipper lige der, og så holder jeg der, simpelthen for at holde den her fast i, at den er der. Fordi nu holder den her jo sådan. Så kan jeg køre den rundt om her. Lige så mange gange jeg vil jo, kan man sige. Jeg gør det lidt stramt, uden at være for stramt. Og så tager jeg den x antal gange rundt om. 3 er ikke nok. 4 kan gøre det. 5 er godt. Så kan du sige, alt det her, der kører du op her nu. Nu ser den jo sådan her ud. Skulle den gerne sidde fast? Det gør den ikke. Og kan I se, jeg har min finger her. Den her finger hernede. Den holder jeg lige sådan, fordi jeg vil gerne have hullet. Det skal være der. Så jeg holder den sådan der og sådan der. Altså på den på oversiden. Og holder på den her på bagsiden. Sådan der. Det jeg vil nu, det er, at jeg vil køre den her ned igennem på forsiden, altså ikke på bagsiden, men på den her side langs de to snore. De to snore, der er herinde. Kan I se dem? Det er jo selve lykken, ikke? Så det jeg gør her, det er, at jeg tager ind her. Jeg bliver nødt til at slippe her, men nu har jeg lavet hullet, så det er der. Så løsner jeg en lille smule, og løfter op her, og løfter op her, altså putter den ned igennem. Alle sammen putter den ned igennem. Der. Og putter den ned igennem. Her. Sådan der. Nu har jeg en galge.